Har dit udstyr brug for reparation? Vi tilbyder gratis diagnose. Vi henter og leverer hjemme hos dig, helt uden opkald og besvær. Vi sender dig et tilbud før reparationen, og vi går kun videre, hvis du godkender det. Nemt, gennemskueligt og professionelt. Link i beskrivelsen. For at begynde med at skifte batteriet i din conga opkald, skal du først samle de nødvendige værktøjer. Du skal bruge en stjerneskruetrækker, en fladskruetrækker og en lille børste til at rense indersiden af enheden. Sørg for at have et nyt batteri klar, som er kompatibelt med din model. Start med at slukke for enheden og frakoble den fra strømmen. Vend enheden om, så du kan få adgang til bunden. Brug stjerneskruetrækkeren til at fjerne de skruer, der holder dækslet på plads. Vær opmærksom på, hvor hver skrue kommer fra, da de kan være forskellige størrelser. Når dækslet er fjernet, skal du forsigtigt løfte det af og lægge det til side. Du vil nu se batteriet, som er fastgjort med nogle clips. Brug fladskruetrækkeren til forsigtigt at løsne clipsen, så du kan tage batteriet ud. Husk at være forsigtig, så du ikke beskadiger de interne komponenter. Inden du installerer det nye batteri, er det en god idé at rense indersiden af enheden. Brug den lille børste til at fjerne støv og snavs, der kan have samlet sig over tid. Dette vil hjælpe med at holde din conga i god stand. Når du har renset, kan du tage det nye batteri og placere det i enheden. Sørg for, at det sidder korrekt og fastgør clipsene igen. Hvis dette virker for svært, så husk, at vi tilbyder afhentning og levering på din adresse, så du kan få professionel hjælp uden besvær. Når batteriet er på plads, skal du tage dækslet og placere det tilbage på enheden. Fastgør det med de skruer, du fjernede tidligere. Sørg for, at alle skruer er stramme, men vær forsigtig med ikke at overstramme dem, da det kan beskadige plastikken. Til sidst skal du tænde for enheden og teste, om det nye batteri fungerer korrekt. Hvis du oplever problemer, kan du altid kontakte os for et prisoverslag før reparation. Vi tilbyder ingen opkald, ingen kørsel, så du kan få hjælp uden at skulle forlade dit hjem. Og det er det. Du har nu skiftet batteriet i din conga opkald. Tak fordi du så med, og vi håber, at din enhed fungerer perfekt igen. Har dit udstyr brug for reparation? Vi tilbyder gratis diagnose. Vi henter og leverer hjemme hos dig, helt uden opkald og besvær. Vi sender dig et tilbud før reparationen, og vi går kun videre, hvis du godkender det. Nemt, gennemskueligt og professionelt. Link i beskrivelsen.